Goddag. Jødedommen de mener, at Jesus han godt kunne have været en fra det gamle testamente, men i takt med, at de kristne har sat Jesus op på en pedestal og gjort ham til Guds søn, mente jødedommen, at de skulle komme med en modreaktion, og det gjorde også, at de på en måde begyndte at ignorere Jesus lidt, og dermed ikke har ham som en af de store forbilleder inden for jødedommen. Og så er der også det her spørgsmål om Jesus var Messias. Og der mener jødedommen simpelthen, at i takt med, at Jesus han ifølge kristen tidsregning mener, at Jesus han ikke ligefrem har skabt fred og ro, efter han er gået eller vandret på jorden, så mener jødedommen dermed ikke, at Jesus han kan betegnes som Messias, som er den her frelser. Og så er der noget med Jesu budskaber, som for eksempel var noget med elsk din næste. Og der mener jødedommen, at det er fuldstændig korrekt, i takt med, at de også har det skrevet i 3. Mosebog. Og så var der noget, som ikke rigtig stemte overens med jødedommen. Og det var det her med, at Jesus han var Guds søn, biologiske søn. Men der er også det her med, at jødedommen, de mener så, at det ikke er... Jødedommen mener, at det er noget, der er kommet til tiden, og at det ikke var Jesu budskab. Og så er der også den her med en treenige Gud. Det mener jødedommen ikke, da jødedommen mener, at det ikke er ren monoteisme. Og så er vi alle Guds søn. Ja.